Ordentligt, Romme. Det er det hovedet, Romme. Hvad? Ja, det er det hovedet. Og så aldrig det, Romme. Nu er det jo ikke sådan. Det er billigt. Jeg kan huske, hvad der skete i morgen. Er du klar på det, hva'? Snak til det. Der er fucking syg, mand. Jeg ved, hvad der sker, mand. Fuck dig i røven, mand. Du skulle have en fucking pik i røven, mand. Ej, jeg skal fuck dig nu. Nu bliver du mærkeligt. Hvad så, Ronke? Du bliver rigtig gangster. Ja. Fucking gangster, mand. Ja, det er Det er den sand, Ronke. Det var der to i år. Hvor godt er det, Ronke? Hvad sådan der hver dag? Nej, det kan jeg ikke haft ikke, når jeg er. Men jeg er ikke stiv. Men du er ikke stiv. Nej, Jeg er ikke stiv. Nej, jeg er ikke stiv. Nej, det er ikke rigtigt. jeg er ikke stiv, men jeg gider ikke drikke. Du er godt dansk breakdance, du er ikke stiv, men du er ikke stiv. Det er godt dansk breakdance. Må vi se det, Ronge? Har du?